kys mig nemt, det er ulækkert. Godmorgen alle sammen. Velkommen til en lille daily vlog, vi skal lave i dag. Ananashåret, det sidder allerede, kan jeg se, hvor det er lækkert. Og det smukte dog, han er mega træt, men han er smadret. Han var ude at lege i går med en anden hund, den er helt flad, man. Helt fuldstændig flad, man. Det går dog. Dog? Dog? Hej! Ja! Ja, du er klar! Er du klar på alt muligt sjov, hva? Er du klar på alt muligt sjov, hva? De store hund. De store hund. Åh, du. Hvorfor sådan er det? Det er også noget værre noget, hva? Hello, all of you. And welcome to this channel. My name is Dog. And I am looking forward to some food. Jeg kommer jo hjemme. Jeg kommer nu. Jeg er færdig på vej. Jeg har taget den fine Versace morgenkåb på i dag. Jeg gad over om at have den stil, ikke? Det er faktisk rigtig lækkert. Jeg købte den i Paris. Prøv at se, det er den emo-skab. Jeg ved ikke, jeg synes altid, at mennesker er så grimme om morgenen. Det synes jeg er lidt ærgerligt. Især fordi det ikke er så sexet. Hvad fanden sker der i dit hjem, Gex? Hvad fanden er det, du har gang i? Jamen det er simpelthen fordi, vi døjer lidt med noget mor. Sidste år havde vi mor på loftet. Og så fik vi lavet det. Og det kostede sådan 4.000 selvrisiko for forsikringen, og så tror jeg, det har kostet 16.000 efter isoleret loftet efter morgenen splittet ad. Og nu er der så kommet mor igen, har jeg opdaget. De er dog ikke kommet helt ind på loftet, de er kun ude i udhængene. Og så fandt jeg ud af, hvor de kom ind, og så har jeg lavet sådan en lille fælde, der åbner, når de går ud, men ikke kan komme, så de ikke kan komme ind igen, sådan en låge. Så har jeg sat kamera op på taget, så jeg kan stå og holde øje med de små svin. Og jeg har faktisk også sat musik derop, fordi musik, de kan ikke lide musik. Hvis der er disco på drengen, så hold de sig væk. Det synes jeg er meget sjovt. Vi kan næsten ikke høre den herinde, hvilket er super rart. Men jeg tror, naboen er ved at være rigtig træt. Det er kameraet oven på taget. De kommer ind lige her, i den der samling, der er. Der ligger sådan noget blødt pap, og der kommer de ind under. Der varmer altid min kop op, inden at jeg putter kaffe i den. Fordi så bliver kaffen så hurtigt kold. Jeg synes, alle er ved om morgenen. Og nej, selvfølgelig bruger jeg ikke så lang tid på at lave kaffe hver morgen, så er jeg blevet idiot. Få gæster i dag. Det skal ikke være nogen hemmelighed. Hvem det er, det må tiden vise dig. Det siger jeg sgu ikke til. Det er Kendis. Jeg kan ikke forholde mig til Dan Andersen. Ja, han er meget sjov og sådan noget, han er sikkert lidt grim. På god måde, altså. Han ser jo sikkert nyttig ud. Ja, men jeg knipper ham sgu ikke. Det gør jeg sgu ikke. Så siger jeg med morgen over kaffe i hele ansigtet. Yes, det er super fedt. Dammit! Prøv lige at kigge. Når kaffe ser sådan der ud, ikke, så er det edderløs, som man er kvarter, man. Det kan jeg godt fortælle dig, man. Åh, shit, det var rart. Ja, og I var der... Og så har jeg slægt, fordi der sender vi manus og alting til. Okay, og I var der i morgen? Begge to? I er der begge to i morgen, eller hvad? Ja, vi okay. Kan ikke lade være. Okay. Hun har taget helt klasse bananer med, hun skal vise mig. Okay. Okay. Vi snakker simpelthen. Jamen, det er jo, vi snakker sig også. Okay. Ha' det godt. Det er så de professionelle snak, jeg har med firmaet, når jeg er i bad. Okay. Og så er der Mongo TV også. Ej, det var de firmaer, der Gonzo lige ringede, fordi vi har en deal, vi skal ud og skyde i morgen, mig og det er for Miljøstyrelsen, og det bliver sgu ret fedt. Det er en stor deal, og der er meget ansvar, der skal kastes rundt. Der er mange ting, der skal tage stilling til, og vi skal basically skyde en reklame for Miljøstyrelsen i morgen. Kæft, jeg har været syg efter GG Festival, mand. Jeg bliver altid hamrende syg efter GG, og jeg ved ikke, om det er fordi... Jamen, det må være fordi, jeg møder så mange mennesker, og jeg normalt ikke gør, at jeg bare får alt det gode lige ind, og så får jeg flere sygdomme på en gang, og så kører det bare ned af. Men jeg har virkelig været syg i en uge nu. Det er bare ærgerligt, at man altid skal blive syg efter GG, og så kan man ikke lægge video op i lang tid. Det gør du ikke alligevel, Gex. Jeg ved det godt. Chill the fuck out. Chill not up. Fuck, man, roast. Sidder de pt og savler lidt over nogle lækre skjorter. Hvordan er dyrk den her skjorte her, mand? Holy shit. Hvor forhold til der kom gulden i sneen der, mand? Du ligner en boss jo, du ligner en baller jo. Fuck, mand. Der er gået 2 dage siden sidst jeg vloggede, og det er faktisk fordi jeg fik besøg af musen. Hvad? Ja. Fordi vi skulle lave det her Miljøstyrelsen-projekt, og det er vi færdige med nu. Nu har vi lige bestilt noget hemmelig kebab. Det må Maja ikke opdage. Hun kommer hjem om en time, og så skal vi på kron, og vi må røvsygte, så vi nakker din kebab ind. Du må ikke vide. Nej, hun må ikke vide. I skal holde kæft med. I skal ikke gå ind på en video og skrive. Det skal I simpelthen ikke gøre. Det vil jeg ikke have. Nemo, du ser trylledrik. Er du klar? Kig på den. Er du klar? Er du klar? Hvad skete der? Hvad var det? Hvad skete der? Er du klar?
Ej. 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 Wow. Han er så skadet. Det er bare sådan, at han kommer langsomt. Yeah! Wow! Jeg ved ikke helt, hvor det er. Hvordan sigter man? Hvordan sigter man med den her? Åh, oh, det var tæt på mig. Var det? Ja. Yeah. Shit. Skal vi gamble eller hvad? Tør I game? Nej. Hvor mange tror du, der er deroppe? Okay, hvad vedder vi så? Du tror, der er tre deroppe. Hvad vedder vi så? En tur i Fakta. Nej, skal I Nej. Nej. Ja, sagt, vi ikke gider i fucking Fakta, altså. Mark kører for arbejde, og hej, så skal vi bare i Fakta ud og spise og stige afsted og sådan noget. Hun kunne bare have den ind på vejen hjem. Du har bilen. Nej, for jeg tænker, jeg glæder mig sådan til at se dit dejlige. Du kørte rundt, så. Mand. Du kører du lige, du kører lige forbi Fakta. Første, du er legit kørt 20 meter forbi Fakta. Du kører lige gennem rundkørslen. Det første, du kommer ind til at sige, det er, der lugter. Nej, ja. Fordi jeg så sidder vi der og siger. Så siger vi, nå. Vi har endda åbnet vinduet. Så siger hun, kom, nu skal vi afsted. Ja. Og vi er sådan, ej. Der er ikke noget lukket papir her. Jeg ville til at køre et omvej, fordi jeg kunne se længere hen. Der kunne se, at der var en langsom traktor, så jeg kørte et omvej, så jeg kørte igennem. Det er meget selvfølgelig. Nej, du gjorde ikke. Jeg kørte så. Nej. Uanset hvad, skal du forbi Fakta? Du kørte lige forbi Fakta. For at komme hjem. Enten der er super. Eller også så du kører forbi Brugsen og Netto. Kigge Helsing. Og Rema 1000. Jeg har kørt forbi Kigge Helsing. Så du kører forbi Købmand, og den er åben til klokken 19. Nej, Købmand har jeg ikke kørt forbi. Det er mormor bare, den er lukket. Klokken lukker klokken 19. Ja, og klokken er ikke 19 klokken nu. Klokken er ikke 19. Du kommer hjem klokken 5. Klokken er 18. Nej, jeg kom hjem klokken. Købmand er åben en time nu. Klokken er 18. Nu. Ja, men jeg kom hjem til. Ser ikke lukket klokken 19. Her ser vi en kvinde på forholdsvis bare på. Hvor mange tror du der? Ja, altså, det er en dessert til de to. Man taber overfor, ikke? Nej, det deler de den. Altså, hvor mange tror du, der er, skat? Borer, 7 borer. Borer, okay. Borer. Jamen, jeg er sådan ret overbevist om 5. Jeg siger 10. 5, 7, 10. Du kan ikke lave om. 5. Du kan ikke lave om, skat. Der blev sagt 5. Nej, det første var det 7. 5, og så 13. Jeg siger 10. Okay, så lukker de nu. Ja, den lukker nu. All bets are closed. 5, 7, 10. Fair nok. Så tager vi den der. Hvis ikke krofar, der er på krogen, så gider vi ikke derhen. Så tager vi på sengang i stedet for. 10, sagde jeg. 2, 3, 4, 5. Jeg har allerede tabt. Det står bare for så mange biler. Ej. Jo. Jeg vandt. Han vandt 6. Hvor mange bord er der? 5. Ja. Lige med 6. Det er faktisk så. Og der er faktisk et bord med 8, der kommer senere. Så faktisk er det 7. Men så vi kommer ind, så siger Maja, der er 5, men det er 6 med os, ja. Så du sætter vand ikke. Totalt fucking snyder, hvad du er. Vi skal bare kende. Maja og Maja har tabt, så vi er nødt til at købe en dessert til huset, og jeg tænker ikke, at jeg har noget mod den, fordi den er ret lækker dessert. Det er rigtig, rigtig. Skal det godt, min skat? Mm-hmm. Så er det nede af Ica. Musa, han er gået over til the dark side herovre. Så sagde jeg selvfølgelig, at jeg hygger med en pjovbøf. Der er ikke faktisk en barnæs med en pjovsauce. Og så er der en masse konfetter og shit. Drik den sauce. Nej. Drik den sauce. Drik pjovsauce, som du kalder det. Nej. Jo, nej. Drik den sauce. Jeg gider da ikke drikke saucen, eller hvad? Det skal du, mand. Ja, skal jeg drikke saucen drik for, mand? Drik den sauce. Prøv at høre, vi skal have vaniljeis nu. Nej, hvis du vandt. Du vandt. Spise du vandt. Så prøv at hvis du ikke kan spise med, så lad være med at vinde alle vores fucking vedmål. Altså, så må du fandme lige tage dig sammen og løbe op til det. Vi skal have en vaniljeis nu, og den skal være delevenlig, og du skal kraftig med den, og så kan du selv drikke det her sauce her. Tag den. Jeg spiller den på det Gucci. Nej, det gør. Jeg spiller den på det Gucci. Det så er der kommet vinderdessert. Det er for mig. Det spiser. Det er for mig og Maja til Musses. Vi sidder og deler den bedste vinder man er her. Jeg vil ikke spise den der selv. Maja kan godt. Nej. Undskyld. Nogen kom. Nogen ser og lader her. Hold da kæft. Jeg har fået et ekstra hoved. Det synes jeg ikke, du skal sige. Jeg synes, det er faktisk ret pænt. Nej, men når jeg kigger ned, så kan jeg sådan mærke, at det trækker min kind ned. Det er sådan svagt. Det har bare fået mere kind. Det kan pige godt lide. Når en dreng har en ordentlig kind, ikke? Ikke lader sig sådan ud. Jo, men det skal jo være. Altså, alting skal vokse ud. Vi drikker alt for meget saftvand i går. Og sodavand. Så nu er jeg lidt bumpet dagen efter. Så det er faktisk. Jeg drak for meget saftvand i går. jeg håber, I har nyt videoen. Jeg håber, I har synes, det var hyggeligt. Og så vil jeg bare have det fuldstændig fantastisk. Og se, vi havde ikke hinanden, så jeg havde shit op og sådan. Ikke sådan tydeligt i hvert fald.
Nej, ikke tydeligt. Ikke offentligt. Nej, kun privat. Og fik jeg lige med lidt fucking lidt op.